Hi, my name is Matthew Swan. I'm exhibiting here at MOHS exhibit with a show called Micro Goombas. I'm from Edinburgh, Scotland. This is my first solo show ever, so I'm a bit nervous about the whole thing. I've been working, kind of basing my imagery from kind of trash and popular culture, predominantly in America and Japanese. Japan. At the moment I'm just trying to form like a cast of characters which will then perform certain activities within this world. I chose to call the show Micro Goombas, which is based on a small enemy within Super Mario. Because I've never exhibited before, so this is the first time, so you have to come and see it. Jeg hedder Inger Scharf, og jeg er billedkunstner, og jeg har finansiering på Galleri Mus Exhibit i dag på min udstilling To sider samme sag. Udstillingen består af mine malerier, som er på papir, og så skulpturer. Udstillingen er både teknisk og tematisk bygget op af kontraster, så de har et meget collage-lignende udtryk. Så jeg teknisk maler jeg både klassisk, helt klassisk og abstrakt. Jeg bruger enten helt fine eller helt store pensler og arbejder meget med energien og tålmoden. Med tålmod og energi mener jeg, at det er også derfor udstillingen hedder To sider samme sag. At alting har flere sider. Alle mennesker rummer tålmod og energi. Som et godt skænderi, eller så går man ind og sover bagefter, eller det har vi alle sammen. Og det kan synes meget banalt, men jeg synes, der er et enormt stort nærvær i det banale. Jeg har inviteret Busty Hart, som har rejst rundt til talentshows rundt omkring i verden, og smadret baseballbats og øldåser og den slags. Og jeg har inviteret til at lave et værk sammen med mig, så jeg har lavet skulpturer. Altså for mig repræsenterer Busty Hart en del af underholdningskulturen eller industrien, og jeg repræsenterer den anden, den mere finkulturelle del. Og jeg synes, at hun repræsenterer for mig energien, og jeg repræsenterer tålmoden i det værk. Skulpturen er lavet på helt gammeldags manier med ægte gipsforme, og har taget rigtig mange timer at lave, og hun kommer på ikke engang et minut, at hun kan spadre den i løbet af 10 sekunder, kommer hun og spadre den. Det er rigtig morsomt, at medierne er så, at vi har fået så god pressedækning på det her. Det er, for mig er det virkelig interessant, at bryster virkelig sælger så godt, som det gør.